Jeg sætter mig her. Zoomer du ind og... Hej, kom så lille skat. Kom her. Kom så. Hup. Ej, hvor flot. Ej, hvor flot. Skal vi op og sidde på bilen? Ja. Hvis du kan få hende til at løbe, altså tag hende, mens hun løber. Ej. Ej. Vil hun vække her? De der fire der. Hvad så? Ja. Tag nu bare den. Kom så. Så tager vi den sidste etape herhen. Så kan jeg nok. Kom så. Ja. Så ændrer hun dig jo ikke. Det er nok så. Og du får alle de der... Det er løgn. Det er løgn. Ja. Ej, nej, det er løgn. Se sådan et sillehoved der, det er bare sagen. Chance nu. Det er noget, du har stået med. Model til det her. Hun løber nok op igen, når hun er færdig med at spise. Du kan bare åbne døren noget mere, hvis du vil hvile kameraet. Fandme, hold kæft, mand, det er løgn. Det er løgn. Det er første gang. Har du? Ja. Har du noget billede på? Du skal også zoome. Eller zoome tilbage, så du har hele forrammen af vinduet med. Jamen, jeg har zoomet så langt tilbage, jeg kan. Jeg har zoomet så langt tilbage, jeg kan. Prøv at se, om hun ikke kan komme ind herovre. Hun kigger meget koncentreret på mig. Det er lyden. At jeg ikke har mit kamera med i dag. Skal du bare sige, hvis jeg skal bakke lidt tilbage, eller? Nej. Det er godt nok. Der nu.